Ja. Jeg vil kun have halvdelen af snoren. Ja. Det er så flot, det der. Hold kæft, den er god. Ja. Jeg ikke kunne sige, jeg ved heller ikke, om det er meget til færre. Det er kun fint. Stille og roligt. Så er de altså fuldstændig videre til det nuværende tidspunkt. En kortere afstand ind til munden. Sig det til næste. Ja. Ikke blandet til Martin. Ja. Eller... Ja, det er sgu ikke snoren, vi skal passe. Nej. Snoren går ikke i stykker. Ah, hun er fint. Det er så fint. God. Hvad siger vi, skal med hende? Nej. Åh, Superman. Rigtig godt. Hun er. Stille og roligt, Lars. Det er jo. Nu ser du så, han holder godt lidt. Og helt roligt. Det er flot. Nu er den nede, eller? Bare under kæben. Ja. Det kunne jeg godt gøre om lidt. Du går ind og henter en øl. Så du så bare kunne fløjte en melodi eller noget. Men det er præcis ligesom at være derhjemme. Lidt det der, mand. Det er så flot, det der. Hvad er det her for en? Stille og roligt, Lars. Det er K-pullet. Anton, okay. Ja, man kan snart ikke følge med mere i de her valgfabrikker. Det Hvor skulle der lave flere? Jeg kan heller ikke følge med mere med hende. Men det var en 14 dage, men det var første år, jeg nogensinde har haft 2 puld. Det kan man jo ikke smide i større smide. Nej. Og så kalde Pim. Så. Jeg kalder nok Kalle altid. Jeg synes, at det er Kalle også. Så er du Eva. Så er bare Kalle. Kalle og Kalle. Kalle med K og Kalle med Q. Ja, det er så flot, det der. Det er fedt at se ud. Det er godt. Det kan vi godt lide. Så han bare lige formå at få gjort noget af det, ikke? Jo. Hvis Kalle er klar, så er Ivan også klar. rigtig gode, altså. Fint. Ham der. Vi må gerne på torsdag. Du kommer på torsdag? Ja, så gør vi noget der. Det skulle vi ned og fare med den ham. Nu skal jeg tage større Peter, hvad politikken er for ham. Og vi ville komme det rundt sammen. Vi havde aftalt, at vi skulle ned og fare. Det kunne vi ikke, der stod 2 andre til, men vi kunne komme på med. Den holder jo ikke. Den holder jo ikke, vel? Så vi er spændt lige med at være øjne til moment. Du skal lige prøve den i, at det er mindre. Ja. Så er det snart vinter. Det er det nemlig. Det var ikke længe. Nej.